Nu kan vi byde velkommen til en særlig udgave af Stemmer for Ådalen, og vi prøver at lave det på både video og podcast i dag. Nu må vi se, om teknikken er med os. Vi er på besøg i Superliga-huset i Ådalen, hvor vi skal tale med OB's cheftræner Søren Krogh. Tak fordi vi måtte komme på besøg, Søren. Ja, så hjertelig velkommen. Der er jo kamppause lige nu, der bliver spillet med landsholdsfodbold. Er du glad for, at I kan få en pause, eller vil du egentlig gerne have spillet i weekenden? Ja, altså nu, når man har sådan et nederlag, som den sidste oplevelse inden sådan en lang pause der, så kunne jeg egentlig godt have tænkt mig en kamp. Også fordi jeg synes, vi er et forholdsvis fornuftigt sted i forhold til spillet. Og nogle af de ting, som jeg gerne vil se, så vi kan godt bruge pausen. Jeg tror også, der er nogen, der godt kan lukrere lidt på det. Men spørger du mig, så lad os bare komme i gang så hurtigt som muligt. Alright. Søren Krogh, han har været fast cheftræner for OB siden 1. januar, og vi gør i dag en lille første status på, nu hvor grundspillet i Superligaen er overstået. Og udover Søren, så har jeg også Thomas Dalslykke med i programmet her. Ja. Hej Thomas. Hej. Tak fordi du er med. Jamen, det vil jeg så gerne være. Vi starter jo altid med et ja-nej-spørgsmål til, til jer. Så peger pilen opad eller nedad for OB her efter de første 5 kampe i forårssæsonen, synes du? Ja, så jeg synes, den peger opad. Ja. Jeg synes, der er spillemæssig fremgang og et stærkt fundament. Ja. Og det har jeg også hørt Søren udtale i diverse medier, så der er vi meget enige. Ja, okay. Og Thomas, du er jo vores skribent og fodboldanalytiker her på Stemmer for Ådalens platforme. Jeg hedder Martin Davidsen, og jeg har glædet mig rigtig meget til det her program. Vi kalder jo formatet for taktiktavlen, fordi vi gerne vil gå lidt dybere ned i tingene omkring det spillemæssige. Og vi prøver altså i dag både at lave det på lyd og video, og man kan både se det og lytte det, men nu har vi i hvert fald begge muligheder her for vores publikum her. Vi har ingen partner på den her udsendelse, her, men vi siger tak til alle medlemmer af Klub SFO. Du kan blive medlem på Klub SFO på obstemmer.dk/støt. Og lad os så komme i gang. Søren, grundspillet er overstået i ligger nummer 7. Du nåede at have 9 kampe som cheftræner, hvor I fik de her 12 point. Det er jo faktisk et snit på 1,33, og det havde faktisk været nok til top 6, men nu var der et efterslæb. Hvis vi så lige tager og sætter en skillelinje efter nytår her, hvor det hele nye setup blev præsenteret med dig og Mads Lyng og så videre. Er du tilfreds med, hvordan det er gået? Hvordan ser du på de 5 kampe, jeg har haft her efter jul? Ja, altså det er jeg jo grundlæggende. Altså jeg mangler 2 point. Ja. Jeg mangler dem, der vi var tæt på at få i Aarhus. Også ud fra fortjeneste, synes jeg. Så sådan grundlæggende havde jeg været lykkeligere. Det havde været 3 sejre og 2 nederlag. De 2 nederlag, ja, altså grundlæggende er det jo langt hen ad vejen fortjent nok mod 2 af de bedste hold i ligaen. Brøndby-kampen slutter ret tidligt for os. Ja. Måske, hvis jeg skal sådan være lidt selvkritisk, lidt for naiv tilgang til hele den der forestilling med 14.500 på hjemmebane, og så taber vi 2 omstillinger lige ind i centralt, i centrale områder. Så det er jo klart, det er jeg ikke tilfreds med. Med mig selv, hvis jeg sådan skal pege lidt fingre af det, der skete i den kamp. FCK-kampen er en anden type kamp, synes jeg. Det er sådan et kampbillede, vi ikke havde forudset. Hvor vi egentlig er dominerende og har momentum i meget store dele af kampen. Og FCK viser sig sindssygt dygtig og skarp på de omstillinger, de får sat ind på os. Og jeg synes egentlig, overall, vi taber fortjent 2-0, men måske et kampbillede, hvor vi kan være stolte af nogle af de aspekter, der ligger i det. Og så er det selvfølgelig ærgerligt, at de scorer i 2 af vores bedste perioder. Men det viser jo lige præcis noget af det, vi mangler i forhold til kynisme og til skarphed. Og det kan vi jo så brede ud over de sidste kampe. Altså, vi mangler jo 2-0-målet i Aarhus, hvor Luka og gruppe er måske de chancer, jeg husker tydeligst lige nu, til 2-0 på et lidt senere tidspunkt i kampen. Kunne have gjort noget... kunne ligesom have lukket den. Ja. Lidt det samme i Vejle, synes jeg faktisk også, hvor vi er rigtig stærkt med og skaber rigelige chancer til ligesom at kunne stoppe det tidligere, alt det her stress og jag, der ligger i sådan nogle kampe der. Så overall, jeg mangler 2 point. Jeg synes, vi har en base, jeg synes, vi har nogle sammenhængende præstationer. Ja. Jeg synes ikke, det er sådan noget flash, hvor man lige ser et eller andet... vi synes det er spændende, men der er noget, som jeg også har sagt, der er noget bund. Der er noget bund i de præstationer, vi har haft. Ja. Og det er selvfølgelig drømmen, at vi kan tage nogle af de ting med videre i de næste 10 drabelige
Ja. Kvalifikationskamp. Men vi er jo enige om her om bordet, det er også den stemning, jeg fornemmer, at OB går ind i det her slutspil med i en god forfatning og ser godt ud i forhold til de øvrige hold. Og Thomas, men det er jo også en ny periode, hvor OB har haft det her nye team med Søren som cheftræner og et nyt team. Inden jeg lige stiller Thomas eller Søren et spørgsmål, hvordan har du oplevet forskellen på OB 2024 i forhold til 23 år med den forhenværende chef, sådan i det, der foregår ude på bænken, og den måde, der er ageret på til træninger i kamp? Jeg ved ikke, om det er uretfærdigt i forhold til den forrige, at sige, at det virker nogle gange mere realistisk forberedt. og det er jo sådan en af de store ting, altså spillet er som sådan mere afklaret, det ved jeg ikke, om Andreas kan klippe over, det her med, at man har et stærkere restforsvar ved at have 3,5, nogle gange 4 spillere som restforsvar. Det gør jo, at man får en bedre defensiv base. Så kan man så se imod Brøndby og FCK, at noget af det, der koster i de kampe, det er jo faktisk også lidt de der individuelle fejl. Og det er jo der, når lige snart spillet foregår på lidt højere tempo, jamen så bliver de individuelle fejl også tydeligere. Der har vi forskel mellem top og bund. Ja. Men når vi kigger på, hvad skal vi sige, midten, hvis vi siger, at OB hører til midten, det opgør havde vi oppe i Aarhus. Det bliver et meget lige opgør, det bliver meget fysisk. Det vi kan tage med for den kamp, synes jeg jo er, at OB faktisk kan matche AGF på nogle dyder, AGF ellers har været foran på OB på. Og det synes jeg var sådan, det blev jeg lidt imponeret af, den indsats deroppe mod Vejle og Viborg, som er de direkte konkurrenter, vi skal møde nu her. Der har vi kun lavet et mål gå ind i en første runde kamp, som man ved jo er sådan altid lidt mere på glatis, fordi at, hvor er man egentlig henne? Ja. Og det er jo egentlig et godt udgangspunkt for det, man skal ind i nu, at man har præsteret flot imod de to, man skal møde i bunden, og man har egentlig også leveret en okay indsats mod midterholdet AGF, som det jo er. Og ja. Så har man nogle mangler, og måske lidt manglende, hvad skal man sige, tur i den imod Brøndby og FCK. Altså havde Gomes scoret på sin store chance, så havde det måske blevet andet kampforløb imod FCK. Havde hvad hedder det? Ditton. I Brøndby-kampen? Ja, Dietzen i Brøndby-kampen kunne også godt have lavet skabt den der reducering der, for eksempel. Eller man kunne også, den der individuelle fejl, der bliver begået omkring Brøndbys 2 mål, der, altså en mindre af dem, så havde det også været en anden kamp, hvis man ikke var gået til pause bagud 2-0. Så. Ja. Men Søren, hvordan har den her periode været for dig som cheftræner med et nyt team, og I har haft den her mission overlevelse, som også er et pres og så videre. Hvordan har det egentlig været? Eller hvordan er det at være i nu, hvor du har ansvaret og både for gruppen og for OB. Ja, klar. Altså det, men det har været, altså det har jo været, det har været sjovt. Altså det har været, vi har brugt rigtig meget tid både sammen med hinanden i staben, men også sammen med spillerne og forsøgt ligesom at sørge for, at vi er mere sammen. Altså det vil sige, vi får lavet nogle gode relationer. Og jeg synes, det er nogle af de ting, vi ligesom ser nu også, at i og med, at jeg gerne vil skabe en længere hverdag for de her drenge med noget indhold. Og hvis I går ned i Players Lounge, så kan I også se, hvordan det ligesom, at det begynder lidt at sådan minde om en familie, der er sammen. Jeg tror bare det, at den investering, vi har lagt der i at egentlig bare være sammen, med noget fagligt indhold selvfølgelig også, har givet os nogle gode relationer rundt omkring på banen. Rami har haft let ved at finde sammen med Svend, brugt masser af tid på de der små ting og de der små led, og der er i sådan et fodboldhold der, så det synes jeg har været et meget godt sted at starte. Det har været en fed proces, fordi at det har vist sig, at vi godt kan lide at være sammen. Hvorfor har det været så vigtigt for dig og for jer at bruge så meget tid på det her kulturarbejde og miljø? Men det er fordi vi har jo, altså jeg har sådan ligesom reflekteret lidt over også, hvem er jeg, og hvad har jeg i min bagage, og hvad synes jeg er en god måde ligesom at skabe hverdagen, fordi det er jo hverdagen, der skal gøre det for os. Altså det er jo ikke kampene som sådan, men det er alt det, vi gør op til de her kampe, som skal gøre det for os. Og der må jeg sige, der var nogle refleksioner, jeg havde fra tidligere perioder, hvor jeg synes ikke, vi er nok sammen. Jeg synes, vi er for hurtigt til at komme ud af døren. Vi får ikke sagt ordentligt farvel til hinanden. Og får fyldt noget indhold ind i eftermiddagen også. Så det minder mere om et så jeg vil gerne have det et sted, vi har lyst til at være, og vi godt kan lide at være. Og det har jeg generelt set sådan en holdning til, at det kan bringe os et bedre sted hen. Det bliver lettere at tale sammen. Det bliver lettere at se hinanden i øjnene, og så videre. Nu ser du bagage, eller sådan din fortid. Hvor stammer den
ja, det fokuspunkt fra? Er det fra din spillertid, eller er det fra nogle af de andre klubber, du har været i, hvor du har kunne se, at det virker? Ja, det er egentlig generelt. Ja. Altså også fra min spillertid. Ja. I Brøndby, hvor vi havde lange, lange dage sammen, og kunne hjem klokken 6 om aftenen, der du kravlede ind i seng, og kan du til at sove. Så jeg kan godt lide den der måde, at vi ligesom, vi ligesom forsøger at få al kraft ud af det egentlig, og bygge relationer og være sammen. Så, er der altså noget, der har overrasket dig ved jobbet som cheftræner, eller noget, du har tænkt, det fylder godt nok meget, måske sådan noget som det her, med at blive interviewet, eller hvad? Ja, altså man sådan genkender, at jeg gentager mig selv rigtig mange gange, i forhold til alt det, der er opmærksomhed der på os, og det er jo en del af det, men altså, den store forskel er jo presset, altså der er jo enormt pres i det her job, og ligesom, det er jo ikke et safe hold, jeg ligesom har overtaget, det er et hold, som er i problemer. Ja. Rent sådan, hvis man skal have nedrykningsbrillerne på endnu en gang. Så der er tryk på. Og igen, det der klarer det tryk, det er en god, solid hverdag, hvor vi arbejder benhårdt. Og der er ikke nogen tilfældigheder ligesom, i spil. Hvis vi så skal prøve at kigge på det på banen med den måde, I spiller på og taktikken, så vil jeg godt lige give dig ordet, Thomas. Så kan det være, du kan i det, du siger, også formulere et spørgsmål til Søren i forhold til den måde, OB spiller på. Vi har jo set det her. Vi har prøvet at stille det op med OB-brikkerne her, 3-4-3, og så nu ved jeg ikke lige, hvem modstanderen skal være her, men Thomas, kan du ikke prøve at sætte nogle ord på det? Ja. Nu får vi skubbet dem fremad. Det er godt. Jo, det kan vi godt prøve at sætte nogle ord på. Lad os prøve at starte med, nu skubber Søren os allerede op i anden fase, så tænker jeg, at vi taler om det. Nej, noget af det første, jeg egentlig ville tale med dig om, det var, at du helt tilbage, da du blev interviewet nede fra Spanien af Martin, taler om den her halvanden spiller. Med Rami som den halve, og hvad hedder det, og det er jo egentlig med et lidt lavere udgangspunkt, tænker jeg, og så har du enten Tribul eller Køler her, og så Rami i et eller andet rum foran ham. Hvordan, hvis du egentlig sådan skal måle på det, hvor langt synes du er, hvordan langt synes du holdet er i den del af spillet? Ja, altså jeg synes, vi er rigtig langt. Altså nu talte jeg også med nogle af de der gode mennesker, der er i FCK, i deres stab og så videre. Det, de har problemer med, det er jo at løse deres egen defensiv i forhold til deres første pres. Uh-huh. Fordi vi er rigtig dygtige til at spille fleksibelt med de her to positioner. Og man må sige, det er jo det Rami giver os. Uh-huh. Vi er ikke så satte i vores positioner, men vi er mere flydende. Og det er jo det er ud fra en grundtanke om, at Rami trives bedst, når vi ikke låser ham ud i en side, men vi giver ham noget frihed. Og i forhold til den måde at spille på, og den måde, vi har set ud her de sidste tre kampe i hvert fald, der har det ligesom det, der har givet os, det har givet os noget fleksibilitet, og det har givet noget frihed til de her, og det giver noget samling på modstandernes organisation, så der har også været rimelig god plads til James og Slot sig i forhold til at gå op. Og blive en ekstra midtbanespiller i virkeligheden. Ja, præcis. Noget af det, som FCK så gjorde, det var lidt og måske nærmest drille lidt. De spillede sådan de lagde en 8 om lidt tæt på Rami i det løb, han lavede. Og så nogle gange, især her, der løb Ashuri op i et første pres på Slotsager. Og de to andre blev faktisk stående her, så de gjorde det faktisk svært for jer at udnytte det rum her. Og hvad er det så egentlig, du tænker, sådan skal være løsningen? For det kommer vi også til at se mod Viborg højst sandsynligt. De kommer også til at pakke det område her endnu mere ned. Vejle prøver faktisk også i anden halvleg imod jer ved at gå over til en tremandsmidtbane. Ja. De laver jo en defensiv udskiftning for at ændre kampmomentum. Stop det, præcis. Og hvis jeg skal svare, jamen det du siger her, det er jo, at der bliver ressourcer på ligesom at lukke Rami ned. Ja, det er jo det. Folk har jo set, at han er god. Præcis. og det vi så har gjort, det er, at vi har spillet en lille smule asymmetrisk. Altså vi har haft Mikkelsen højt her, og så har vi haft, om det er Leroy eller Bjørn Paulsen, en mere synlig wingback. Mm. Så du kan se, måden du sætter det op på her også, der er et rum herude, som skal udforskes, kan man sige. Og så er det sådan, spillet lidt asymmetrisk. Og så ser om vi kan få låst en lille smule, vi kan holde deres struktur rimelig tight i venstre side, og så finde nogle exits her. Og jeg synes faktisk, det lykkes vi rigtig godt med mod FCK, da de laver de der pres-strukturer på os. Bjørn ender jo mange, mange, mange flotte steder, men mangler lige den sidste pas, den sidste afslutning, det sidste træk, for det skal blive rigtig farligt. Det var sjovt at se ham og ligesom udfolde sig. Ja, men er det også lidt en udfordring? For nu havde vi Kim Engstrøm, en af mine tidligere kolleger i OB, også i studiet den anden dag, hvor han siger, at de har jo to spillere lidt ude af positionen, eller to, hvor det ikke er deres favoritposition, mod FCK, Bjørn Poulsen på højre bak, og så Mikkelsen på venstre bak, hvor han jo er højrebenet.
Er det der gør, at altså måske lige mangler 100 gram i begge sider, at Mikkelsen måske skal over til anden ben, og Poulsen ikke måske har det der tekniske niveau, som en Owusu ville have? Kan man, ja, altså, tænker det, du om det? Det er jo en, jeg synes, det er en, det er en reel, det er et reelt argument, synes jeg, i forhold til, hvis man sammenligner Bjørn og Leroy. Med Bjørn får vi jo det, jeg havde ønsket, var jo, at vi kunne få Mikkelsen ind på sit højre ben her, hvilket han gør et par gange også. Og Bjørn her. Ja, lige præcis. Og så Bjørn ind på en af de her indsving, indadskruet indlæg imod anden stolpe, og så ind på en hætning på mål, eller ved en sværbold. Og hvis vi lige skal lukke den, fordi det du gør med Dietzson og Finger, altså det der jo egentlig fungerede rigtig godt i Vejlekampen, det var Finger, han lukkede Provsgaard lidt, og faktisk gav det her. Det er som om Dietzson ikke i samme grad fik sådan skubbet McKenna ud af positionen. Altså, de havde nemmere ved at gøre det, og Mikkelsen vælger også nogle gange ikke at slå boldene. Ja, præcis. Og det, for mig var det problemet, at han ikke valgte at slå dem. Ja, han valgte at slå dem, ja. Fordi det er noget af det, jeg ser i hvert fald i første halvleg, at der har han 3 eller 4 gange, hvor han faktisk har muligheden for at slå et indlæg i rum der. Det ligger også. Jeg har lige tænkt omkring det her, fordi noget af det, som jeg så en løsning i Brøndby-kampen, som jeg egentlig blev lidt nysgerrig på, om man ikke kunne dyrke lidt mere, det var, når de gør det her, at Rami så faktisk trækker dem med fremad, hvor der trak Owusu ind og blev den her sekser inde ved siden af her. Og det har han jo teknik og spilforståelse nok til, og Dietzson skabte noget bredde, og Kadri kunne komme i det her mellemrum her foran, og så fik man lige pludselig lavet sådan den her boks her i en ny form, hvor Brøndby, der fik I faktisk 20 minutter mod Brøndby, hvor I så undskyld, Thomas, jeg smed lige ned. Og skaber nogle chancer. Om det egentlig ikke også er en måde at gribe det an på, og så... Altså, du spot, mere? Jo, du er spot on. Altså, der er ikke så meget der, det er godt set, og det vi arbejder med, det har vi faktisk arbejdet rigtig meget med i preseason, de her positioner, så vi hele tiden har et bredt punkt, og så sådan et inverted, kalder man det, position, som går ind og spiller en sekser. Og for mig er det egentlig lige meget, om det er vingbank, der ligger heroppe, eller om det er om kantangriberen falder en lille smule hernede. Ja, eller potentielt set også, at det er Slotsær, der går op og... Ja, og så får vi de overtal og overload-situationer, som vi gerne vil. Og det har også været et kæmpe tema. Så vi kan spille de der 4-3 i den her situation, ude i siderummene. Ja, som jo faktisk skaber 1-0-målet i Viborg. Præcis. Ja. Så det er nogle af de alternativer, der er til, hvis Al-Hajj bliver forsøgt dukket ned, men så er der egentlig andre positioner eller spillere, der kan gå ind og tage de der positioner og i offensiven. Altså, grundtanken er jo, at vi skal se, om vi kan finde de der lokale overtal, hvor vi har en ekstra spiller, inden vi går igennem modfasen. Og det er jo interessant at se, også for sådan en som mig, der ikke er lige så dybt ned i tingene som Thomas, men at fordi den her formation bliver jo nogle gange i tale sat, det er jo nærmest 5-4-1 nogle gange, eller 5-2-3, men jeg synes jo ikke, I har haft et defensivt udtryk. Hvordan ser du på den her balance mellem at skabe de her meget åbne kampe, og kontra nogle mere lukkede kampe, hvor I måske vi skal passe lidt mere på jer selv? Hvad passer jer bedst, og hvad er jeres overvejelser mellem den der balance? Jamen, det passer også bedst, at vi finder de her løft. Mm. Sådan hedder 5-2-3 eller 3-4-3. Mm. Altså, wingbacks konstant klar til at forsvare fremad med alt, hvad de overhovedet har, uagtet om der står en wing her bredt. Lad os sige, det står med en wing bredt her, så sideforskyder vi bagkæden i tilfælde, at de spiller den herover, og så er modsat wingback kommet ned her. Så vi hele tiden er i balance med 4. Men det er meget sjældent, vi har været nede i den helt lave 5-4-1-blok, som er vores defensive strategi, når vi forsvarer lavt. Og der er ikke, der har vi ikke været ret tit, faktisk. Nej. Hvis vi lige tager FCK's mål, som jo lidt bliver en træls situation, altså der har I faktisk Finger, Dietzson og Kadri samlet i samme side, og Milling ender med at få bolden, og kan drive den frem her. Ja. Der kommer jo i den der, og Dietzson laver et løb over imod, men når aldrig derud, og Rami bliver i tvivl om, at han skal støde op, og det bliver Helander vel i virkeligheden også, og så kan han spille den der bold til de her to, der løber i dybden her. Det er et 1-0-mål, vi taler om. Et 1-0-mål, ja. Altså, hvor det jo netop ikke lykkes at komme i den her blok her, og hvad er det så egentlig, du ser, der går galt? Hvad er det, vil du gerne have haft der reaktion på det? Jamen, der er jo tempo der. Ja, det er helt sikkert, og der er kvalitet i afleveringen. Også det. Altså, det er klinisk skarpt. Det der med, kan vi finde nogle steder i den situation, hvor vi kan stoppe det? Altså, kan vi lave et frispark? Ganske enkelt. Andet mål er det samme. Og det er vel egentlig herovre, der det der var det store tema, som jeg har bragt som et nummer et fokuspunkt, det er vores genpres. Altså, når vi taber bolden, lynhurtigt, nærmeste mand på, hvis vi er to, der går på,
Det vil vi helst ikke, men det er reaktionen, der tæller. Og der var vi for langsomme i den her kamp. Det var gennemgående i første halvleg, hvor de løber jo på, så vi løber det på 4 eller 5 gange. Farlige omstillinger ned mod os, simpelthen fordi vi får sløv i genpressefag. Ja, og måske også, nu ser du selv, det her blev et andet kampbillede, end du havde forventet. Altså det påvirker vel også spillerne i en eller anden grad inde på banen, at de er så meget oven på bolden. Altså det var jo ikke det, de havde forestillet sig, at de skulle være, eller... Nej, det er jo et meget interessant spørgsmål også. Jeg synes, det bør ikke være sådan der. Nej. Altså det bør lige meget uagtet, hvad det er, når vi taber bolden, så lynhurtigt, så vi kan få den tilbage igen. Men det er jo også en del af den der genopbygning, det der med altså at kunne reagere. Der har du også haft en kort tid indtil videre. Altså hvad er det for en reaktionsmønster, vi har, når modstanderen gør noget, vi ikke forventer? Altså hvor I spiller i Vejle, og de gør alt, hvad I forventer. Ja. Er vi ikke enige om, altså det taktisk... Det er for en kamp på jeres præmisser. Vejle havde jo... Altså, I havde læst Vejle i den kamp. I vidste, hvad de ville, og I kunne lukke ned for det. I havde forberedt jer sindssygt godt på Emanolitis og hvad han kunne. Så på den måde, der var I ovenpå. Altså, det ligesom, altså, men det her med at møde modstander lige pludselig ikke gør, som man helt havde forestillet sig. Også i forhold til den taktiske. Nu så jeg lørdagstræningen, som jo ikke er et udgangspunkt for hele taktikken, men der var noget med blandt det her med at kunne også skulle slå boldene, fordi man ikke ville få så meget tid i bagkæden. Så have nogle muligheder for at slå den, og hvor man så skulle slå den henne, for eksempel på lange bolde. Ja. Altså det handler jo også om en game approach mod de her. Altså hvordan er det vi ikke ser ind i de første 10 minutter, som vi gjorde mod Brøndby, men vi ser ind i noget andet. Ja. Og derved de der dybe, altså grundlæggende taktisk, var der jo også, vi spillede jo med en falsk nier i den her kamp med Baskin, som ligger og falder ned. Mm. Og den der dybe reaktion ind bag ham skal så komme fra vores kantangriber der. Det var i hvert fald intentionen med det, men det der sådan skete lidt, altså de var jo, jeg synes deres stopper spiller jo de spiller på mange måder en stærk kamp, de var svære at få ud af position, og så var de dygtige til at dække deres halvrum, altså det var ligesom der, jeg regnede med, at vi kunne få noget, Bjørn Paulsen her, Don Dieter ned her, i rummet her, men det der skete nu, det var, altså FCK stopper, de fulgte med, og det havde vi heller ikke regnet med, at de, vi har egentlig vant til at se det. På den ja, det gjorde de er vant til at se, at de bliver herinde, og så er det deres otter, som er nogle offensive typer, som skulle komme ned og dække her. Men det var faktisk stopperne, der dækkede halvrummet her. Og det besværligt gjorde faktisk de der brud, vi søgte på deres defensive linje. Og så skyndte de sig jo faktisk også bare, altså hvis det var, at I havde spillet igennem deres første pres, så faldt de jo faktisk og stod nærmest i sådan Ståle Solbakken lave blok. Det gjorde de. Det gjorde de. Og det var jo, jeg ved også nu at det er ikke deres intention, det er jo ikke sådan, at FCK skal se ud. Nej. Men jeg tror også, at hvis vi skal have en lille smule kredit for den kamp, så er det måske den fase, at også en selvtillidsmæssigt, okay, vi kan spille mod. Ja, det viser, de har respekt for jer jo, at de passer på deres mål på den måde. Og respekt for Rami, men også respekt for, altså, der er også, hvis vi lige skal slette måske den sidste detalje for den kamp, Mikkelsen, som jo mere og mere bytter med fingre for at skabe den her løbeduel-mulighed helt fremme, som man jo måske heller ikke søger nok i virkeligheden med dybe pasninger. Fordi han havde jo egentlig i mange sine spurter en lidt overtag mod FCK's bagkæde Mikkelsen, så det var lidt ærgerligt, at man ikke kunne få det sat med i scene. Og det er jo klart, og det er jo meget tæt knyttet til, at de var så lave, som de var, fordi der var meget lidt bagrum for os at komme, hvis vi ikke gjorde det hurtigt nok. Fordi de var så gode til ligesom at komme ned og stå i deres lave blok, og så vi kunne ikke rigtig finde de der dybe løsninger, fordi der var så lidt plads. Ja. Vi har lige 10 minutter, inden du skal til et møde med dataafdelingen her i HV. Jeg kunne godt tænke mig lige en sidste ting omkring de taktiske ting her, i forhold til angriberne og angrebspositionen der. Jeg synes, I har jo, kan det passe, I har søgt lidt efter, hvad der skal være modellen. Der har også været noget karantæne selvfølgelig, men det er jo, I har både brugt Luka Kjærmgaard som den her nier, I har brugt Baskim. Max Finger har vel også været inde omkring den position. Leder I lidt efter det? Mangler lidt kvalitet deroppe i forhold til lige at ramme det rigtige? Og hvordan ser du, jeres mål skal blive scoret? Hvem skal score målene, han har sagt? Fordi det er jo ikke været en målrig kamp, I har spillet indtil videre. Nej, altså, det var også ligesom det, vi talte om i indledningen, at vi mangler mål lige nu. Det der er sådan et godt element i det, det er, at jeg synes, vi skaber. Ja. Jeg synes, vi skaber noget. Ja. Vi kommer frem til ting, men vi mangler noget eksekvering. Ganske enkelt noget... nogle hurtige beslutninger i forhold til afslutninger. Når du ser de der angriber fra FCK, så er det bare en berøring, bam, så er der mål. Ja. Der bruger vi måske lidt for lang tid nogle gange ligesom til at få et ordentligt træf og få gjort det i det rigtige tempo. Så der mangler vi helt klart noget. Og ja, der har været en del ind over nier-positionen der. Og den er jo stadigvæk åben.
Fordi jeg synes jo stadigvæk ikke, at vi får lavet nok mål. Og så længe det er sådan, at så skal jeg kigge i alternativer. Og lige nu, jeg har udtalt, at jeg har luksusproblemer. Men det føler også, jeg har. Men det er ikke i forhold til, at vi har mange målscorer. Så jeg skal finde ud af, hvilken konstellation ud fra selvfølgelig modstander, som virker bedst. Og Trybuller jo også. Ja, det må man sige. Til at overskrive nogen. Jeg skal finde plads til på den måde, fordi det bør jeg, og han har været vigtig for os. Og defensive omstillinger osv. Hans sammenhæng med bagkæden og giver os et eller andet mere fast der i de her nedrykningskampe. Kan de give plads til Rami i på en kantposition igen så, eller hvad? Ja, eller måske noget helt tredje. Ja. Systemskifte. Det er heller ikke sikkert, men det kunne også være en mulighed. Men hvis lige vender det, for det tror jeg måske også noget af det, som vores lyttere er sådan lidt interesseret på, det der med, hvorfor du vælger Svend over for Trybull. Er det noget at gøre? Altså, jeg tænker, det har noget at gøre med, at i den her situation her, hvor I har bolden hernede og skal sætte spillet, ved at have Svend der, så har du en spiller, der både kan lægge bolden til begge sider her, han kan også vende med den. Med Trybull, der har du en, der mere er en afspil, og så en ny position. Ja, præcis. Altså, han er lige det dårligere til at blive retvendt selv, end Svend er. Og derfor så er det ham, du vælger over Rami, ja. Eller over, hvad hedder det, Trybull lige nu. Og så omvendt, så kan Svend så også det, som Rami kan. Eller han kan i hvert fald noget af det, som man kan bruge det. Det er fuldstændig rigtigt også. Trækker Rami ned som falsk nier, så vil han også kunne falde ned i rummet, og så vil man kunne spille sådan det, der måske lignede en 3-5-2, i stedet for, fordi så kunne kantangriberne søge ind. Absolut. Og det er jo det er rigtigt. Altså, der er mere kreativ, der er mere fremdrift, der er mere retvendthed i Svend Køler, end der er i Trybull. Men det er igen det balancen. Altså, er det det, vi skal, når vi skal møde Vejle i den første kamp, eller skal være sikker på, at vi har en fast base herinde som sekser, som hænger sammen i restforsvaret med de tre stopper, som virkelig har styr på den der fase. Og det er han jo stærkere til. Ja, han er stærk. Ja. Så igen, vi skal ikke lukke mål ind. Så han er jo klart inde i overvejelsen. Og så er det igen det her med, hvordan sætter vi det sammen? Det kunne være 3-5-2, som du siger, men det kan jo også være... Og det spiller jo på nogen måde også mod FCK, fordi Kadri falder lidt ned i det mellemrum der. Ja, det kan man sige, når vi har bolden. Så trækker de lidt ind, og så... Ja. Der sker jo virkelig så meget, så det der med at tale om, hvor mange der er i hver kæde, det, så skal man jo være hurtig på fingrene for at finde ud af det, fordi det skifter jo konstant over hele banen. Det er flydende. Jeg får altid lyst til at spørge til alle spillerne, når jeg sidder med træning. Det må vi gøre en anden dag, Søren. Men vi har også, hvordan ser du på kanterne? Så fordi der har jo også nogle spillere, der er lidt undervejs, der er i gang med at finde tilbage til noget. Jeg synes selv, Dietzen, måske ikke de har ramt samme niveau som i efteråret. Og Charlie er jo også lidt på vej tilbage efter et forløb. Kan du lige sætte på ord på kanterne her? Ja, altså, hvordan du ser dem? Jamen, ja. Dietzen mangler igen. Altså, han startede jo faktisk med en superkamp over i Viborg. Har ikke rigtig set ham siden. Men stadigvæk en spiller, som har stor betydning også i forhold til vores defensive struktur. Arbejder stenhårdt. Havde en pæn stor chance med FCK også efter aflæg for Baskemini i feltet, hvor han blev blokeret med en halv arm. Ja. Så det, jeg synes jo, det nærmer sig, og han er jo stadigvæk en topscorer for os, og så videre. Ja, hvis han ikke bliver blokeret, så ryger den jo faktisk i den her hans signaturafslutning. Det er lige præcis. Så køler ind i lange hjørne. Netop, det er det, vi har med ham. Altså, ja. Men der skal snart mål på kontoen. Det er jo sådan, det er. Og lidt kvalitet i den øvrige del af spillet. For det synes jeg måske også nogle gange, især det presspil, som fungerede så godt imod Vejle, altså den der med at faktisk kunne lave en form for overfaldsfodbold, som I jo lykkes med, der hvor Finger får sådan en stor chance. Det er jo også, altså der synes jeg måske, at Dietzen har sin, det er noget, han skal lægge på i hvert fald. Jamen 100%. 100%. Og så er det den helt store, om vi har råd til at ham sidde ude, og så videre, ja. Men vi bevæger os hen i noget, som det har vi, og så har vi endnu mere bredde. Og Charlie har gjort det godt. Charlie er Charlie igen. Han er et virkelig godt sted. Max Finger har gjort det godt. Jenner har haft nogle lidt anonyme indhop, synes jeg, men så nu, der vil jeg ske noget med ham, jeg også kommer ind og gør det godt i Vejle også, og tæt på en assist der, og sådan nogle ting også, og et mål også, han lige bliver taklet i sidste øjeblik, måske han skal falde til et straffespark, og så videre. Så der er noget, der bevæger sig derop, men igen, altså, og Luka, men vi skal have mål, og vi skal have point, vi skal have assist, og det er deres primære opgave at skaffe det. Så der er i hvert fald uforløst potentiale endnu på det der, altså der kan blive endnu bedre i virkeligheden på... Ja, det synes jeg, vi kan.
Godt nok, Søren, vi nærmer os afslutningen her, men hvordan ser du sådan, når du kigger frem? Nu ved jeg godt, det er jo stadigvæk mission overlevelse, og den her Vejlekamp, den er jo lidt giftig at starte med. Lige først på den, hvad tænker du om at møde Vejle i første kamp? Der var en af vores paneldeltagere, det var dem, han ikke ville møde. Jamen, det var mit ønske, faktisk. Var det det? Så det er fuldstændig perfekt. Vi starter okay. Hjemme ja. Mod Vejle, og jeg tror også, de har en vigtig spiller i karantæne, ja. Så det er, okay. Den skal have en over hatten i den ja. Kamp der. Så mm. det er rigtig fint. Ja, okay. Og hvad så er det forår her? I har jo også snakket om det her med, at så skal spillestilen udvikle sig. Der kommer måske en der i hvert fald at tale om den her head of methodology. Men hvad nu, hvis det her virker rigtig godt, og I vinder de næste 8 ud af 10 kampe? Hvorfor så lave om? Og, altså, hvor meget fylder ja. Det? Jamen det, altså det fylder... Det fylder kun det, som vi sådan holder lidt internt i en mindre gruppe, okay. når vi taler lidt om det der fremtiden. Vi er nødt til at i alt det her overlevelsesmode at være bevidste om, hvad det er, vi gør, og hvad det er, vi laver, og hvad det er, vi er på vej hen. Også i forhold til sammenhæng med akademi og så videre. Men det er ikke noget, der fylder noget hos spillerne. Der er vi meget, der vil gerne have, at vi er rigtig tydelige på det, vi gør nu, og, ja. og ikke taler noget, vi skal i gang med og så videre, fordi det vil være mere forvirrende, tror jeg, ja. End det vil være gavnligt. Så... Det er det her, som I har talt om, at I dyrker? Ja, altså 100%. Og så er det her med, at man virker det så godt, at vi synes, det er spændende at bringe videre, så er jeg også meget for, at man har noget taktisk fleksibilitet, man kan spille flere systemer, både en 4-kæde og en 5-kæde om nødvendigt. Så der ligger noget i det, ja. Klart. Vil du have et sidste spørgsmål, Thomas, inden jeg har mit sidste spørgsmål? Det er måske lige så meget bare en kommentar. Lige kort. Når, ja. når man kigger ud i Europa, så ud over Sporting, så spiller Leverkusen jo også den her form for fodbold. Ved dem, der er det jo lidt noget andet. Men, Inter. Inter spiller det også, og Chelsea gjorde det under Tuchel, og sidst Chelsea var noget stort. Mm-hmm. Men især i Leverkusen, der er det jo meget deres vindbaks, der faktisk er målscorer, og der er det jo nærmest endnu mere, så spiller de med dem her trukket endnu mere ind, og så kommer... Ja. De har så kort afstand i holdet ja. Deres pasninger. Det er virkelig imponerende at se. Ja. Og det er jo også en spændende ting, fordi du har jo spændende... Altså, jeg synes, Mikkelsen udvikler sig rigtig meget for tiden, og bliver rigtig, virker mere og mere farlig. Altså, det er som om, da anden halvleg op i Aarhus begynder, der finder han ud af, at jeg er faktisk hurtigere end Gifflings, så ham kan jeg godt sætte. Og derfra så går det faktisk stærkt for ham ja. I de andre kampe også. Owusu, en sindssygt spændende spiller. Så der ligger jo også noget i, nu taler taktisk fleksibilitet, i måske og så tænke lidt mere sådan her, altså med at vindbaksene faktisk skal være de brede punkter, samtidig med, at man fylder godt op ind i midten, så man tvinger modstanderen til at tænke over flere ting, ja. end den variation, hvor de kommer ind. Ja, klart, men så skal vi igen også kigge i trupdesign. Ja, ja. Altså, det er jo, så skal Charlie ligge herinde, eller så skal Max Finger ligge herinde. Ja. Og sådan. Er det der, de er bedst? Altså, og ja. Don Dietzen, som egentlig er bedst, når han kommer bredt og kan komme ind på sin naturafslutning. Det er jo lige præcis det, man kigger ind i. At hvad er det, man... Hvad er det, vi har? Hvad er det for kompetencer, har? Vi har i forhold til at sammensætte spillet? Men ja, altså vildt, vildt spændende og fascinerende måde at bygge det op på. Og apropos det, vi skal i gang med, altså design et spil, hvor spillernes kompetencer shiner. Ja. Det må jo være... Og der har du, må man jo sige, indtil videre ramt rigtigt ved den lidt mere, altså at de godt må have et bredt udgangspunkt, og så kan komme ind i banen i de her halvrums, som halvrumsangriber. Og så er det vingbaksen, der laver bredden, ja. Og nogle gange kan det være omvendt, så er det, så ja. Kan det være, hvad hedder det, kanten derinde og vingbakken der bredt. Ja. Spændende. Vi har jo fået en halv time her nu, vi er gået 3 minutter over, men til allersidst, Søren, hvordan ser du sådan generelt på det, du er havnet i her, cheftræner? En stor klub i egen selvforståelse i hvert fald her på Fyn, men kæmper med tingene. Hvordan ser du generelt potentialet i den her klub som OB og din rolle i det hele? Er du fortrøstningsfuld omkring det hele? Ja, det er jeg da. Altså det er jeg. Med jeg synes der er nogle takter i det nu. Der er nogle vibrationer på en eller anden måde, som gør der er noget. Og trans for os i det her vindue, som gør, at vi investerer. Jeg synes, vi har en hverdag nu også, hvor vi investerer tungt og arbejder hårdt. Og det må være vejen ud af det. Og det gælder alt lige fra rammer og faciliteter til baner. Baner, præcis. Alt, der er alle de der ting inde i det også. Men der bliver trykket på alle knapper hver eneste dag. Men der er et stort skridt, der skal tages. Der er noget... klub, der skal skabes. Der er noget nyt, som OB skal i gang med, og det synes jeg er mega spændende at være en del af. Men nu skal vi
Vi skal fandme overleve. Nu skal vi overleve. Altså, så det er det vigtigste. Så vi kan snakke videre. Ja, præcis. Og det kommer vi til at gøre. Søren, tusind tak, fordi du har fodbolddirektøren lige stået og sendt signal om, at nu er det nu. Så vi må hellere sige tak for snakken her. Selv tak. Tak, fordi jeg måtte være med. Efter. Det var sjovt. Det var rigtig sjovt. Det var dejligt at prøve. Jeg synes egentlig, det meget stille og roligt. Men ja, jeg er sgu egentlig bare, jeg er glad for min debut, og jeg er lidt op at køre lige nu, så. Yes, godt lige at høre fra Oliver Christensen, som var op at køre. Jeg var også lidt op at køre, Thomas. Ja. Jeg synes, det var en god snak med Søren Krog. Det synes jeg også, en meget åben og ærlig og interessant træner, OB har valgt. Ja, præcis. Og han var rigtig gerne snakke, og han sagde jo, de har virkelig et presseprogram her. Han sagde, næste gang, så gør vi det i en time, og det er vi jo med på, fordi der er jo rigtig mange elementer, både i det her spil, men også i hele kulturdelen. Ja, den fik vi ikke berørt så meget. Noget, som man godt kunne tænke sig at tage fat i, også omkring, vi ved jo, der er et stort ønske om, at banerne skal være bedre, de har trænet ude i Marienlyst igen i dag, og sådan nogle ting. Men hvad er du mest nysgerrig på, når du sådan kigger frem i det her forår her, og måske forhåbentlig længere frem i næste Superliga-sæson, hvis OB overlever? Nå, men noget af det, som Søren jo adresserer, det synes jeg jo, at man skal, hvad skal vi sige, som OB-fan virkelig tage med, at han er meget opmærksom på den defensive udfordring, som man kan løbe ind i, og den her overvejelse med at bruge Tribul igen, også det med at skulle spille med Tribul, altså at man godt kan se en ny midtbanekonstellation, fordi man er opmærksom på, at man måske i restforsvar kan være lidt sårbar. Og det taler jo ind i, at han har ikke et defensivt mindset, men et alle point er vigtige mindset, og det er rigtig vigtigt for overlevelsen. Så på den måde, så nogle af de der takter, som han egentlig giver udtryk for her, de peger jo meget på, at hans fokus er på at holde nullet og lave målene. Ja. Og det må man jo så sige, det er jo det rigtige fokus, synes jeg. Det er jo også ud fra den her mission overlevelse. Ja, lige præcis, hvor andre trænere måske, de vil tale mere om spillet og hvordan man skal gøre og sådan noget der, så har han sådan meget sådan, altså det er der, hvor han ligesom bliver rigtig skarp, og der kan man mærke, der går stemmen også lidt op, fordi det er noget, der betyder noget, det her. Altså det er noget, der er vigtigt, og det er det jo også. Men koster det så alligevel, selvom vi snakker om, at der bliver skabt nogle chancer, og det er så måske noget kvalitet i forhold til at få lavet målene, men koster det der meget store fokus på at lukke af alligevel lidt på offensiven, tror du? Jamen, det har det jo egentlig ikke gjort, fordi når man har spillet med Køler og Rami, så har man jo reelt set spillet med det her, bedst vil betegne som 2-8'er, altså Køler er jo ikke restforsvarsspiller, altså sådan, han er vant til, hvis han at være anden restforsvar, som midtbanespiller i hvert fald, så på den måde, så er det jo sådan lidt en offensiv opstilling, man også går til FCK-kampen, så man prøver jo stadigvæk noget offensivt, men det der med, som Krog også samler taler om, det her med at finde balancen, altså hvem er det, der skal spille hvor, hvornår, hvordan får vi det optimale ud af, at de spillere, vi har til rådighed, det taler han jo også meget om, det her med, at man har købt kanter, som man jo også på en eller anden måde nødt til at spille med kanter. Og så han siger jo, det er hans sidste år, vi skal fandme overleve, og det er jo, det tror jeg, helt Odense, de tænker. Men han siger også, at han havde faktisk håbet på at møde Vejle i første kamp. Yeah. Det er lidt en jinx, synes jeg, at smide på bordet, at det var drømmemodstanderen. Men der er noget god energi i Vejlekamp. Jeg tror måske, han havde sagt noget andet, hvis man havde vundet over FCK eller spillet uafgjort, så havde det måske været en anden approach. Nu skal man gå ind og finde den sidste. Og de vandt ret klart et sidste. Og man vil også gerne, jeg tror, og det er jo der forskellen på fan og fodboldspiller og træner, den er størst. Det der med, man vil gerne bevise sig, altså professionel vil gerne bevise sig. Søren Krog, han vil gerne vinde den første kamp på hjemmebane mod det hold, som de fleste de frygter. Ja. Og i stedet for at tænke i, det tør jeg ikke, så tænker han i, det skal være mit mål at gøre det. Fordi det andet, det så bliver det sådan et negativt mindset, man går ind til kampen med. Nu kan man gå ind med et positivt mindset, der hedder, det er vores mål at slå Vejle på hjemmebane, og det er en meget, og derfor så er det også meget bedre at sige inden, fordi så har man ligesom forberedt sig selv på, at det er det, der skal være målet, det er at slå Vejle på hjemmebane, så man får det her 8 points forspring til Vejle, fordi så er man, så tager man videre i rejsen, ikke? 8 point med 9 kamp tilbage, det er svært. Det er svært. På Bernabeu. Ja, meget svært. Og i Odense. Vi må se. Så altså, er der noget, du brænder ind med her på falderæbet, eller så? Jeg brænder altid ind med meget, men jeg tænker, at det er et fint tidspunkt. Du har også mellemrummet og bolder dig i, og måske også en SFO-optakt mod den her Vejle-kamp her. Det ser vi ad.
Tak fordi I har set med, jer der har set med, og tak til jer der har lyttet med, jer der har lyttet med. Der bliver jo henvist i vores snakke på taktiktavlen her med hvor vi snakker om herover og den her side, og der er det altså bedst at se det her på YouTube, men vi håber at det også kunne blive brugbart for jer der har lyttet til det. Thomas, tusind tak fordi du ville tage med mig i Ådalen. Jamen det var så let. Tak til Søren Krog, som lige brugte 35 minutter sammen med os. Tak til alle medlemmer af Klub SFO indtil videre, hvor vi ikke har nogen partner. Jamen så er det, altså en partner på de her programmer, der er det Klub SFO, der betaler gildet og gør, at vi kan bruge nogle timer på det her. Det er jo på obestemmer.dk/støt, at man kan melde sig ind i Klub SFO. Det koster 59 kroner om måneden, og så er der adgang til en masse fordele. Plus at det giver os muligheder for at lave noget mere OB-snak her i programmerne. Det var det hele for i dag. Mit navn er Martin Davidsen. Stemmerfordalen er tilbage med mere indhold i næste uge bliver det, hvor vi har SFO-magasinet og en optag til den her kamp mellem OB og Vejle. Så masser at se frem imod. Tak fordi I så med her og på genhør.